Hej venner, tusind tak fordi I følger mig. Hvis I er danskere, selvfølgelig det går på hvilken nation I er fra. Når jeg har lagt mærke til, at der er flest afrikanere, så der følger med mig. Tada. I dag der spiller jeg noget Roblox. I kan desværre ikke høre lyden. Jeg har nemlig ikke lyd på, fordi det er kedeligt med lyd. Okay, jeg skruer en smule op, tager mikrofonen, så jeg hører telefonen ud. Jeg har ikke mikrofonen til det. I kan allerede høre det nu. Jeg spiller. Jeg er allerede inde, for jeg har spillet en smule. Men jeg skal ikke skade jer særlig meget. Plus, jeg må ikke min mor, men jeg har fundet ud af, hvordan man laver det om. Jeg ved ikke, hvordan man laver det om, så jeg kan finde det ind på sådan en selv skærm her. Det synes jeg må jeg have det rigeligt. Men jeg må ikke, min mor. Mor, hvorfor må jeg ikke? Mor, hvorfor må jeg ikke? Mor. Så, jeg skal lige have sat kamera, så I kan lige se noget. Nu burde I hvert fald godt kunne se noget. Som sagt, så er jeg herinde. Jeg er næsten lige begyndt på hvad nu hedder bærler, skrøster computer, og har den her lille gamermus. Og nej, den er ikke købt for Geek. Jeg har aldrig været på Geek, så I tænker helt sikkert. Men alle de her grønne pletter, det betyder, at jeg kan købe dem. Nej, tage dem op. Det her det er så min farm. Med alle de her. Heroppe, der kan jeg købe ting. Som sagt, der har jeg 12.000 kroner dernede. Kan I holde øje med hernede? Hvis jeg overhovedet kan se det. Jeg tror, jeg kan se. Jeg tror, jeg kan se hele skærmen. Så sætter jeg igen. Sådan der. Der vender sig lige omvendt. Så jeg lige, så I kan se noget faktisk. Ja, faktisk, så I kan se noget faktisk. Så jeg også kan se noget igennem den her. Smart, den lille, den ser ud her. Så I får det rigtige vinkel her. Så nu spiller jeg. Her der har vi nogle seeds. Det kan sige, der bruger musen. Så holder op og ned med. Der er nogle gode og sjældne nogen. Ja, der er en scrappy. Det er en blæksprut. Hvor meget koster du? Du koster 1 million. Holy moly, det har jeg ikke råd til. Og så hvis jeg trykker på selv, så giver det lige så selv. Det er til pool. Men ved du hvad? Jeg kommer til at lave et afsnit af Glove Garden. Der er nok nogle masse forældre, der tænker, hvad filan er det? Jamen, det er spillet på Roblox, ligesom det her. Og det er altså et rigtig sjovt spil. Det er nok en af Roblox største spil nogensinde. Altså, jeg har da ikke mærket til, at engang var der 2 billioner, der spillede det, mand. Så det var da sygt. Det er virkelig sygt. Og hvis jeg bandt ifølge nogen, så må jeg bare sige undskyld. Men jeg kan altså ikke bippe det ud. Jeg klipper ikke med videoer, for det har jeg ikke lært endnu. Men det er der masser af videoer på YouTube, hvordan jeg kan lære det. Og her der kan jeg så sidde på min stol. Det er ikke særlig sjovt at spille. Jeg går lige op og køber noget. Hvor langt er der? Der er 3 minutter, som I kan se hernede. Så at jeg må købe. Til der er en ny opdatering. Jeg har engang haft et Pupplefish. Jeg synes, det var ret sjovt at have sådan en her. Men jeg har solgt den. Min Pupplefish. Så det ikke var meningen. Men jeg kommer da et skridt tættere på. Og de her to her. Jeg kan huske, at jeg engang havde råd til den her. Den koster 50 kroner. Så den koster så 10. Det var også den allerførste fisk, jeg fik. Den koster så lidt mere. Det er også en smule dyrt, vil jeg sige. Og ja, den har simpelthen en lille hyggelig net. Det kan rende rundt og fange fisk med. Altså, men nogle gange der har man også lidt med at ikke at bruge net, så jeg tager lige net fra. Og bare ved, jeg kigger kun på telefonen igennem den her video. Jeg kigger
kamera på telefonen, hvis man kan sige det sådan. Undskyld, hvis jeg larmer, men jeg har høj stemme. Okay, bare for sjov. Okay, det har jeg. Jeg har sådan en høj stemme på nogle tidspunkter. Jeg går lige op og sælger. Ja, mine ben de spræller, så jeg ikke drukner. Og jeg har svævarmbånd på, hvis jeg skal sove. Okay, det er også til min shorts video. Grunden til at alt det her dæmmer på, det er fordi det er min shorts video. Så lige nu er det min paryk af. Ligger her. Så den her af halsterklæde. Og så med svævarmbånd af. Det kommer med de svævarmbåndene, dem har jeg også brugt under et løb på min skole. By the way, hej til alle jer, der kommer fra min skole. Ja. Og måske går jeg live på et tidspunkt. Måske går jeg. Jeg håber virkelig, at jeg går live. Det må stadig ikke for min mor. Men en anden dag må jeg godt. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Altså rigtig meget til. Så I må glæde jer til at se, hvad det bliver for noget. Okay, nogle enkelte gange kigger jeg på tastaturet, men det er for at finde E. Det er nemlig ikke altid let at se igennem sådan her kamera her. Jeg kan se, at vi har optaget 6 minutter. Det er noget stykke tid. Men en video skal jo gøres, før man kan få den anden jo. Det er det sygt nok. Altså, lige nu, der har jeg fint ansigt igen. Her der har jeg så Lego derovre. Og hvis man kigger længere derovre, det kan jeg ikke se, men der har jeg en United-bisket. Der var en mening, der skulle have været nogle solbriller foran logoet. Der har jeg stadigvæk. Og jeg har Butterfly hernede. Derovre. Og det er en... Altså, ikke på min trommer. Derinde ved den røde kasse og den sorte kasse. Der er der fodboldkort og sådan noget der. Så det bliver spændende. Men skal ud på... Ja, jeg skal snart have solgt alt det her. Jeg har en fuldt info. Lad mig lige se min taske. Ja, prøv at se her. Og nogle af dem, og det her, og så er lige de der plus, så smule har jeg. Det højeste, jeg har fået af kilo fisk, det er 43 kilo, hvilket er ekstremt meget forhold til det 43 kilo. Her der kan vi se, hvor mange slags kilo jeg har af fiskene. Her der har jeg for eksempel næsten engang 1 kilo, 2 kilo, snart 3. Hvad så er jeg godt nok ikke særlig meget. Se, de her, de vejer, og de er mega store, altså. De der catfish. De bliver også vanvittigt store, altså. Puppelfish, ja. Kan I se, den var jo 21 kilo. Sådan en her. Den har jeg købt en af på et tidspunkt, mener jeg. Jeg er bare ikke grå endnu. 31.000. Det er lidt penge, jeg kan købe for. Okay, der blokker der imellem, jeg har stået og stakket og muligt. En guldfisk. Den skal jeg have. Tyskland. Jeg har allerede en. Eller måske nogle flere. Det er fordi, de fisk med hjerter, det kan jeg ikke tage. Prøv at se her. De kommer så let ud, som alle... Det går jo så forfærdeligt hurtigt, før de er ude. Jeg tør næsten ikke engang tænke på. Prøv at se her, de bliver... Man skal sætte en lampe på hinanden, ellers så kan de altså ikke vokse, komme ud. Ægget kan ikke blive sat. Det kan ikke blive sat op på land, som om de falder ned. Har et æg tilbage. Sådan der. Prøv at se her. Altså, de er alle sammen allerede klikket ud, og det er kun taget 10 sekunder eller noget. Altså, det er jo sygt. Måske det har taget lidt længere tid. Prøv at se her. Det der er en gigafisk. Det er mega stor fisk. De kan også godt blive store. Det er catfisk. Okay, den har hjerte. Jeg tror faktisk, der er næsten et hjerte ved en af arterne. Der er et hjerte ved enten en af dem eller flere. Se, 1 kilo. 1 kilo igen, mand.
ligegyldigt. Ja, der er rigtig mange fisk. Men hvis vi rammer 2.000 subscribers inden at året er slut, så kommer et helt nyt afsnit af noget helt andet, som I aldrig nogensinde kommer at prøve før. Og måske en rejseblog på et tidspunkt, det må vi se på i næste utrolige video. Den fik jeg så meget for en dansk YouTuber. Ja, der kan I se min United-skab. Helt derom. Med butterflyen. Ja, jeg har også en fodbold der. Jeg har en fodbold. Ja, jeg har mange. Så jeg har 3 fodbolde. Der er 2 der. Der er noget United og Brøndby og alt sådan noget. Og i dag der fandt mig med mor og med storbror en PSG-trøje, en PSG shortsorte, Manchester City t-shirt, eller hvad er det med? Det var kun Manchester City shorts, så dem jeg har haft en del, men PSG beholder jeg. Og så har jeg en DBU, som er alt for lille cirka. Ja, den der passer mig perfekt i virkeligheden, så og nu gør jeg bare sådan her, fordi så kan I kun se mig. Se skammen. Og tus. Måske min mus, hvis jeg rykker den herop. Nej, I kan i hvert fald se den sådan her. Og alt mit udstyr. For den er brugt i min sidste shorts video. Men tak fordi I så med på den her utrolige video. Husk at like og subscribe. Hvilket betyder like og abonnere. Jeg ved ikke, hvad like betyder på dansk. Det var det samme. Husk at se mine andre videoer. De kommer frem her på skærmen lige om lidt, tror jeg. Jeg ved det ikke. På fjernsyn kommer det derop. Computeren der. Ja. Men jeg siger bare, vi ses. Ha' det godt. Hej hej.